Hos Droneeksperten er vi specialister i droneinspektioner i olie- og gasindustrien. Vores tilgang til inspektion af tanke, rør og ledninger er forfinet i tæt samarbejde med branchen, og i denne her video der vil jeg vise, hvordan det fungerer i praksis. Industrien kæmper med besværlige, tidskrævende og ikke mindst farlige inspektioner, som ofte kræver enten stillads eller ræbeadgang. Hos Droneeksperten har vi løsningen. Vores avancerede droner flyver sikkert ind i lukkede rum, optager detaljerede 4K-videoer og skaber præcise 3D-modeller ved hjælp af LiDAR-teknologi. Vi kan hertil også lave både tykkelsesmåling af metaloverflader med ultralyd og lækagesøgning med forskellige sensorer og laser. Vi leverer en interaktiv inspektionsrapport, hvor du kan se både 3D-modellen og videoen samtidig og nemt navigere mellem de interessepunkter, vi finder. Fordelene ved løsningen er klare. I kan spare tid og penge med en hurtig inspektion, skabe et sikkert arbejdsmiljø for at øge trygheden blandt medarbejderne, og få detaljeret dokumentation med interaktive inspektionsrapporter, som fjerner gætværket og gør, at I har et meget bedre beslutningsgrundlag. Hvis den her video har vakt bare den mindste interesse, så vil jeg rigtig gerne tale med dig, om du så har et behov eller ej. Du kan nemt udfylde kontaktformularen nederst på vores hjemmeside eller ringe direkte til mig på 29 28 58 11. Jeg ser frem til at høre fra dig.